Tak for det. Tak formand og kommissær. Vi diskuterer i dag nok den mest ambitiøse lov, vi skal vedtage i den her mandatperiode. Nu skal vi sætte ord på de her store ambitioner, som vi har sat i vores klimalov. For mig der er det helt afgørende, at det er realistiske mål, som ikke bare skubber produktionen ud af Europa. Jeg er landmand, og for mig er det vigtigt, at vi også sætter nogle store ambitiøse mål for landbruget, så vi kan bidrage til den grønne omstilling, end vi tidligere har gjort. Men vi skulle på, samtidig så er den europæiske landbrug, det er den grønneste landbrug, vi har i hele verden, det mest bæredygtige, vi har i hele verden. Når jeg kigger til mit hjemland Danmark, så er vi nok egentlig den mest bæredygtige og klimavenlige på verdensplan, og det er i kraft af innovation og ny teknologi. Og netop innovation og ny teknologi skal med til at løse vores klimamålsætninger, herunder biogas, carbon farming og mange andre elementer, som vi skal bringe i anvendelse. Men balancen er hårfin. Hvis vi passer på, så skubber vi produktionen ud af Europa. Som jeg plejer at sige, vi skal reducere udledningen og ikke produktionen. Tak.